da jeg gik i folkeskolen, der sagde min folkeskolelærer, min tysk lærer altid til mig sådan her, hvis jeg vågner, jeg klokken tre om natten, så skal I kunne sige den her dyrfyr gik en one videre om um, udenad. Og i min mellemsgruppe, min online mellemsgruppe for strikker, der skal de kunne det her udenad. Hvordan er det, at man får strammet sin kantmaske op? Hvordan strammer du den op? I den her video her, der viser jeg også lige dig, hvordan du gør sådan, så din kant er altid er sprød og lækker. Og det her, det gælder jo altså også, hvis du strikker Magic Loop rundt, eller strikker på strømpepinder, og du har problemer med, at du får stiger, så er det her tippet, altså. Det er guld værd, og det er så let, så let, så let. Så til med. Her der har jeg fundet sådan en lille to rang, to ret prøve frem. Og det er fuldstændig ligegyldigt, hvad du skal strikke. Om det er glat strik, ret strik, vrang, Øh, whatever. Og det er faktisk også ligegyldigt, om du strikker frem og tilbage på pinden som her, eller om du skal strikke rundt på strømpepinden. Ja, det hele taget bare skal strikke. Så når du øh, skifter omgang eller bytter pind. I Magic Loop bytter du pind, og med strømpepind bytter du pind. Og når du strikker frem og tilbage, så starter du på en ny pind. Så se her, det du gør, det er, at du strikker to masker. En, to. Når du har strikket maske nummer to, så strammer du godt op i garnet, så at både anden, altså den her, der hedder den første, og den første, første, den rigtige første <laughs> maske, ligesom strammer sig på pinden. Og så kan du strikke videre helt almindeligt. Og hvis du gerne vil se en video om, hvordan man holder sin ribkant her lækker og sprød, så kan du bare trykke på det lille i heroppe, så kommer du frem til hvordan du gør det. Jeg har vendt mit arbejde her. Og øh, som du kan se, så har jeg vrangmasker nu. Det var smart tænkt, var. Så strikker jeg bare helt almindelig vrang. Og jeg ved godt, at du måske strikker vrang anderledes end mig. Det får jeg tit nogle beskeder om. Halvdelen en strikker og strikker sådan her, og den anden halvdel strikker på en anden måde, så nogle der strikker på en lidt anden en helt tredje måde måske. Så, nu er jeg strikket. Strammer jeg til igen. Og det er altså den her Tråden med strikkegarnet, jeg strammer, og så strikker jeg bare videre. Og det, du opnår ved ligesom at få str strammet op i din kant, det er, at den her kant herude, den bliver jo selvfølgelig ikke lige så skarp som det, der ligger herinde, men den bliver altså pænere. Det betyder, hvis du for eksempel skal strikke masker op i den, eller du skal sy den sammen med maskesten eller at det er et par, et, et, på, på, et par strømper med overgang, eller Magic Loop med overgang, så vil du ikke få stiger her. Det, der hedder stiger, det er altså sådan, så ligesom står med sådan et gap. Og øh, her, hvor du skal sy sammen, så er det noget nemmere at sy sammen, for det er lettere at se i maskerne, der er ikke noget her, der står, der er løst. Og derfor så vil det i sammensynningen se pænere ud. Hvad nu, hvis du strikker ret riller, Charlotte? Altså ret strik, der bliver til riller, når man strikker frem og tilbage. Jamen, så er det det samme, præcis det samme. Og hvad nu, hvis du har løftet en maske løs af, og skal have en, øh, en øh, kantmaske strikket på en eller anden måde? Jamen, så er det den anden maske, du strikker på pinden, du ligesom strammer til. Så de masker, du har løftet løs af, de tæller ikke. Det er simpelthen masken, du skal strikke. Altså, hvis du nu har en kantmaske, du løfter løs af, boom, og så strikker du to masker. En, to. Så er det altså først ved den, du løfter af her. Altså, den her nummer to maske, du strikker, det er først den, der ligesom tæller som den, der skal strammes op. Jeg håber, du kunne bruge den her video her. Rigtig god fredag og god vinterferie til dig, hvis du er en af dem, der holder vinterferie nu her i uge 8. Vi strikkes ved. Hej, hej.